design af broer eller udvikling af fremtidens mad og drikke. Mulighederne er mange. Ingeniører og cand.scient er i dag med i forreste række til at designe, bygge og lede fremtidens samfund. Stort set alt i din hverdag er påvirket af ingeniørernes og cand.scienternes arbejde. Og nu får du muligheden for at komme tæt på deres arbejde og indflydelse. Ida Engineering Club er en klub for dig, der gerne vil skabe noget, afprøve noget og have det sjovt samtidig. Uanset om du er god til at tegne, skrue ting fra hinanden, nysgerrig af natur, villig til at prøve grænser af, eller kan lide at møde andre unge med samme interesse som dig, så er Ida Engineering Club stedet for dig. Vi giver dig mulighed for at møde de spændende ingeniører og scienter. Du får et førstehåndsindtryk af de mange muligheder og den store valgfrihed, ingeniører og scienter har. Du får adgang til et hav af oplevelser, adgang til events, sparring i forhold til skolen og måske nye venner. Du bliver en del af Ingeniørforeningen, en stor familie med flere end 88.000 medlemmer, der alle på hver deres måde gør en forskel for fremtidens samfund. Meld dig ind i Ida Engineering Club i dag og oplev, hvordan du kan sætte dit præg på fremtiden. Se mere på facebook.com/Ida Engineering Club.